sidste halvandet måned har været en rigtig god periode for Team T-Bikes. Vi har deltaget i Marathon DM, hvor vi kom hjem med 5 podiepladser. En Danmarksmester i Benjamin Justesen og en overraskende tredjeplads til Rasmus Jessing. Jonas vinder, som han skal vinde, foran Frederik Kelsen, som kommer godt igen. Og så vinder jeg på 40. Og jeg er Jessing, der kommer her. Så vi giver ham et hånd. Lise sikker nummer 2, så Jens Skovmand sikker nummer 1. Sikker andenplads til T-Bikes. Og i den hjemlige eliteturnering Shimano-ligaen har der været kørt 2 afdelinger. Og Rasmus har placeret sig på en anden plads i begge afdelinger. Og det er jo rigtig stærkt, og Kasper er ved at komme i gang og afsluttede med en 4. plads i sidste afdeling i Aalborg nu her. Og overall, der vinder Jonas klart i midten, og jeg vinder i veteran. Ej, det er smukt kørt det der. Sådan. En sikker andenplads, den skal du bare konsolidere nu. Sådan, 30. Og så har jeg lige været i Frankrig og kørt verdensmesterskaber for veteraner, hvor jeg fik en anden plads, 12 sekunder efter vinderen, så det var en tæt og hård kamp om guldmedaljen og regnbue, tror jeg. Men det må blive næste år, jeg kommer hjem med det.